stået i lære inden for brugsen, og så var det så, at jeg så er blevet uddelt, og så var den her plads, den var læge for 27 år siden, og så prøvede jeg så at søge den, og om det. Det var ikke sikkert det fik den, men det gjorde jeg så, og så er jeg så været her i 27 år. Og så putter man så flasken ind her, og så kører den lidt det han af, og så knuser den så de der flasker og dåser. De kommer og henter dem to gange ud. Det ryger ned i sådan nogle store, mægtige store plastikkar. Alle de der engangs dåser og flasker. Her, det er så den der komprimator, som der knuser alle de der flasker og kasser. Og så herover, det er hvordan kører alle de der vin eller hvad hedder det, ølflasker, som der er en speciel forme. Så kører den over i det her kar her. Ikke? Og så alle de der som ølflasker, og der kan være nogen, som hvis de har ødelagt den stregkode, så kører det så hen på det her bånd her. Hvor de så kører hen. Og dem sorterer de så op. Henholdsvis de der glasflasker. Hver eneste dag, så får vi alt det her pålæg, salater kød og ost og mælkeprodukter og sild og alt sådan noget. Det tjekker vi, og brød, det tjekker vi hver evig til dag og fjerner det. Og der er vi jo så, har vi jo så den gode samarbejde med Stilling Skole, at de får det til madspild.